Ja, vi står her ved Havnsø. Vi står her ved en virksomhed, som forarbejder noget tang, som der er blevet fisket op i Østersøen ved Nysted. Her på virksomheden har vi her Peter Olsen. Peter Olsen, kan du fortælle os lidt omkring de tang der, der er kommet her for lige en dag, hvad der yderligere skal gøres ved det nu? Vi har gjort én ting. Vi har sorteret det på sten og andre urenheder, for ellers kan vi ikke få det igennem maskinerne. Og så bliver det jo ellers fyldt i en transportør og bliver kørt videre igennem resten af anlægget. Og det skal vi nok se lidt senere. Det der med de sten der, er det ikke noget af et arbejde at få de sten ud af tangen der? Det er noget, vi gør med et gummiged. Ja. Det var cirka for 30 ton, cirka 5 timer at få rystet det ud af, så vi er nogenlunde sikre. Der kan være sten. Ja, det kan godt forekomme, ja. At man ikke får alt sammen med. Maskinen har ikke godt af det. Nej, det har den ikke. Nej. Så når I har fået det ind i maskinen, hvad sker der så? Så sker der det, at det kører op af en hårdtransportør derinde og får lidt natrolut blandet med vand. Natrolut? Ja, blandet med vand. Ja. En tredjedel. Ja. Og to tredjedel vand. Og så bliver det snittet i en kødhakker, ligesom en stor kødhakker. Og så ryger det så videre ned i en stor tromme, hvor der er et stort tyre, rum, stort tyre på, hvor det kører igennem og bliver tørret. Ja. Og så kommer det så ud, hvor det skal have den rigtige tørstof. Skal den have, det tager vi prøver af hver dag. Så bliver kørt på gummibånd op i videre op i en stor sæk. Ja. Og bliver så taget af fra det med cirka 500 kilo i hver. Nu, når der kommer sådan et læst tang fra Nysted, ja. Det kan jo ikke ligge her på pladsen ret mange dage før. Nej, især ikke mere om sommeren. Nej. Så er det ligesom om, det vil falde noget sammen og kan godt gå i forrøgnelse. Ja, det kan det. Ja. Ja. Og nu er personale her på virksomheden her, det er jo ikke fordi det er overvældet her. Nej, vi er to mænd. I er kun to mænd. Ja, og det og mig, ja. Det kan I godt klare det der? Det går udmærket. Ja. Vi har bare ikke fået så meget i år, så vi har ikke haft så travlt. Nej. Hvad, at det er ikke noget, der kører hele året? Nej, vi plejer at stoppe midt i juli. Midt i juni i morgen, ja. Det tror vi også. Ja. Så skal vi muligvis starte. Ja. Det ved jeg ikke noget. Nej. Det kan jeg ikke rigtig spørge. Så er virksomheden lukket her? Ja, så er den lukket det stykke tid. Ja. Hvad bestriger I så? Det næste tid, så går vi hjem. Ja. Det er jo ikke sådan lige at få noget. Ja. Nej. Nej. Jeg kan jo ikke få et arbejde i 2 måneder. Nej. Men hovedfirmaet, det ligger jo i Valdensbæk. I Valdensbæk, ja. Og der får I jeres ordre fra? Der får vi alt, vi skal. Ja. Men det er ikke andet, så vi selv kan bestemme, hvad vi skal lave her lige med. Nej, nej. Ja, vi har det sådan, så hvis der kører noget stykker, så behøver jeg jo ikke at ringe det ind. Nej. Så skal jeg jo bare fat i en smed, ikke? Ja, ja. Ja. Jamen sådan små reparationer, det laver I selv, ikke? Ja, det har vi gjort. Ja, det har I. Det er ikke lige så meget mere, fordi der var vi 12 mennesker den gang. Ja. Og før i tiden havde vi også en smed. Ja. Så det meste er det ikke, men hvis vi skal skille noget af, så gør vi det. Ja. Jeg kan forstå her, at virksomheden i det hele taget, at den ligger omkring 40 år tilbage. Cirka? Ja. Ved at få? Ja. Jeg kan ikke sige det lige nok. Nej. For jeg kan ikke huske. Nej, nej. Det kommer op i en transportør. Nu er det så blevet kørt igennem en lille opkrasser, der spreder tangen ud, og så det bliver lidt mere luftigt. Og ja. Så bliver det så kørt videre op af en skrogtransportør, og videre i en snegl, og så ned i en snitter. Ja. En stor snitter, kødhakker, eller hvad man skal sige.
Og så herefter kører det ned i tromlen, hvor det bliver tørret. I den tromle der, som det ryger ind i, ja. Der er jo varme på der. Ja, der er cirka 900 grader. Cirka 900 grader? 900 til 1000, når ja. Det kører. Ja, ja. Ja. Og når det har været igennem der, ja. Så ryger det op af en yderlig nyt transportbånd. Ja, det er et gummibånd. Et gummibånd? Ja, gummitransportør. Ja. Der ryger det op på det første. Ja. Stå et bredt gummibånd, og så ned på et mindre, hvor det så ryger direkte op i store sæk. Ja. Nu nævner du store sække. De der sække der, hvor meget vejer de? Sådan? Cirka 500 kilo. Ja. Sådan på en dags produktion der, hvor mange sække kan man så lave efter sådan en vognlæs, der kommer fra Nysted? Vi laver cirka 11 til 12 ståse. Det kommer lidt an på tankens kvalitet. Det har stort tyngde. Men jo bedre tanken er, jo mindre laver det. Ja, ja. Jo mindre vejer det. Ja, ja. Ja. Hvad så har I lave? Ja. Og der kører I jeres store sække over? Der kører vi dem over, når ja. Vi de står i deres tid og damper af. Nå, de blev ikke lukket? Nej. Nej. Ikke før de blev kørt på landet. Ja. Ja. De skal stå og dampe lidt. Ja. For at ja. Få fugt. Ja. Der er altså lidt fugt i... Ja, ja. Og det damper ud, ja. Ja. Når det er stået ja. Et stykke tid. Men så nu er den fugtighed, der er i sækkene der, ikke? Mm. Hvis nu der ikke var tilført den der... Det kan vi ikke indgå den der væske. Ja, men lud af vand. Det tager noget af vand. Det holder lidt mere på. Ja. Det gør det mere holdbart. Ja. Men det tager også noget af farven af tangen. Aha, ja. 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 Så nu her, i løbet af den her måned her, så er det slut med det. Ja, ja. Den 14. juli holder vi. Så holder I med det. Og så starter I igen til... Så starter vi igen, det ved vi ikke rigtigt. I foråret? Muligvis til november. Nå. Det kan vi ikke rigtigt sige nu. Nej. Men se nu, før i tiden, der brugte man jo de der tanke derude. Ja. Hvor I syltede tanke. Ja, der lå det i natronlud og vand. I natronlud, ja. Og vand. Der blev det totalt affarvet. Ja. Men så kom miljø. Ja, det kom ind i det hele. I billedet her, og hvor man ikke måtte udvaske. Ja, vi måtte slet ikke noget. Nej. Så det hænder vi. Men Mikkel siger tak for rundvisningen her, og tak for snakken her. Ja, velbekomme. Og det har været interessant at se jeres virksomhed her. Ja. Tak for det. Ja, velbekomme. Det var så det.